Hallo og velkommen tilbage til Nielsen Tethers Puzzle Agent. Mit navn er Snarlsen her, og I kan se, at vi starter simpelthen, hvor vi slap af sidst. Vi har lige snakket med hende her, så nu vil vi gerne vi kan faktisk snakke med dem her også. Vi kan faktisk snakke med dem alle sammen. Hvem skal vi snakke med? Vi snakker med sheriffen, det er egentlig det, vi kommer for. Agent Tether, good, you're here. Yeah, thank listen, you. I wanted to ask you... No time, I got a hunch about the factory. I got security camera records here of people leaving the factory. Good. It'd be helpful to talk with whoever left last. Exactly what I was thinking. I mixed up the photos so we can put them back in the right order. What? Why would you do that? You know how it is. No, I don't. That's evidence. Okay, så vi har så vi starter simpelthen ud med, at vi skal ja, ham her, Sheriff Bark, har simpelthen bare lagt dem i forkert rækkefølge bevidst. Så nu skal vi prøve at se, om vi kan lægge det rigtigt. Føler som om han bevidst prøver at sørge for, at det bliver sværere end... Okay, så det her det er skridt, vi skal kigge på. Så han gik først, der er færre skridt. Altså færre skridt bag dem. Så vi kan se her i sneen, at der er gået flere. Så vi kan se, ham her, han går i det samme fodspor som ham her, og der er ikke noget ud til siden. Ham her, han går til siden. Ud til sin lille bil her. Og her har vi fodsporen hen til tingenanglen, og så har vi den tredje person. Ja, det var rimelig. Det var forholdsvis simpelt. Det er en dejlig en. Ikke ligesom sidste gang, hvor jeg skal bruge sådan tre forsøg, eller whatever. Accepted! Top Agent! Oh lord, thanks! This should clear things up. Yep. Yeah, yeah. That seems about right. Looks like the last one out was Mike Lobb. You think he might have had something to do with the accident? Probably. Why don't you head out to the ice fishing huts on Lake Svens? When he's not working, he's usually there trying to dead stick a lunker. Got it. No, wait. Do what to a what? Catch some fish. He's got himself a bright orange vest. Can't miss him. Anyway, to get there, you can take the snowmobile out to Sesame Woods. But you'll have to hoof it from there. Okay. Nå, så lad os lige spørge nogle spørgsmål, inden vi smutter. Så... Det var et sjovt navn. Så han hed Lopper eller sådan noget? Nå. Hvem er Glory? What do you know about Glory Daffner? Foreman's wife. Poor girl, she's a sweet kid. Her family has lived in this town for generations. Maybe she has something to do with the accident. That's ridiculous. It could be an insurance. Now you just leave poor Glory alone. She's having a hard enough time without you getting all accusatory. Okay. Så folk har virkelig ondt af hende, det er hvad jeg forstår ud for det der. Han vil ikke engang overveje det. Okay. Factory worker. What was the name of the factory worker I'm looking for? The last guy to leave the factory was Mike Lobb. Drive out to Sesame Woods, then walk the okay. trail out to the ice fishing huts. Okay, så ham her, det er... Hvis jeg spørger factory worker, så kan vi bare blive ved med at få instructions til, hvordan det er. Det er jo fint, fordi vi skal lige snakke med de andre herinde, vi fortsætter videre. Sesame Woods. Is there anything I should know about the Sesame Woods? Well, they've got the odd Wolverine in them. What? But they're probably hibernating or migrating or the like. Jeg kan godt lide, hvor usikker han var på det svar. Så vi skal i møde nogle Wolverine i skræbeklyer. I better get back to it. You betcha. Hello, okay. Gentlemen. Hvad vil I? For a lunch break, isn't it? Until the eraser factory opens again, Daryl and I have nowhere else to go. Yeah, me and Daryl got nowhere else to go. Oh, that's great. Then you don't mind if I ask you a few questions? Yeah, yeah. As soon as I get these bugs back in place. What? Why do you have bugs in a diner? You gonna help or not? Okay, så vi har de her to personer, som åbenbart besluttede for at tage insekter med ind i en diner. Så står der her, Daryl's famous insect collection has gone awry. Jeg ved ikke, hvad det betyder.
Box them back up again by stringing lines between adjoining points, keeping these rules in mind. Og så kommer der nogle regler næste gang, kunne jeg regne ud. Så det er også arbejder for the factory og regler. Enclose all box using the fewest number of lines to draw a box possible. Okay, så jeg skal bruge så få linjer som overhovedet muligt. A box can be any size, but must be four-sided. Okay, jeg skal uanset hvad lave en firkant af en slags, om det er en rektangel eller et kvadrat, det er lige meget. Box the same kind can share a box. Så her er de lilla, de kan alle sammen være inde i den samme. Men den grønne, den lilla kan ikke. Each green grass has at least 3 squares of territory, including the squares on. Så en græshop, den skal have 3 spaces, inklusive den, hvor den står på. Each ping pool needs 2, including the squares on. Okay, så hver af dem her, de skal have 2 pladser for sig selv, inklusive den, den står på. Okay, men vi ved, du skal have... Så det er jo et spørgsmål med dem her. Okay. Vi kan lige starte med... Sådan der. Hvordan gør jeg den dernede? Kan man godt gøre sådan der? Så har den 2 pladser jo. 2, 3. Oh. Okay, hvis vi følger samme logik som det her nede, så burde vi kunne gøre sådan her. Så er det ellers bare at boxe det ind. Så dem her op, der kommer til at være et spørgsmål, om det er i orden. Oh well. Lad os se, alle dem, de skulle have 3, de har alle sammen 3. Det kan være, vi lige skriver tilbage og kigge. Ups. Her. Okay, men det er sådan, at vi får sejle. Boxen er sådan, kind can share box. Okay, så de kan godt være i samme box, dem her. Spørgsmålet er, om vi skal fjerne dem her. For det var også om at have de færreste. Sådan der. Okay, det prøver vi. De har alle græshopperne har 3 pladser. I har tilsammen, I har 2 hver, og ja, okay, go. Vi får se. Jeg er ikke helt sikker på, men jeg kan ikke se, hvordan jeg ellers skal kunne løse den. Rejected? Er dem her, der har et problem? Nej, men de her følger jo samme logik som dem her. Se. Prøv at reset.
Hvis vi siger, at de her, de skal have en space hver, så skal I have så meget space. Det gør stadig, I kan få 3. Men så er problemet med dem her. For det gør, at græshopperne ikke kan få. Eller gør det? Okay. Er den løsning forslag? Altså, de har i hvert fald 3 pladser nu. De har 2. De har 3. Og de her, de er nede, de har endnu mere. Så, okay. Prøver. Åh, Jesus. Igen? Det er forvirret. Jeg ved ikke, hvad jeg gør forkert. Okay, der kan kun være 5 boxes. Og vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 boxes. Kan man gøre sådan? Men hvis det er including the space, de er på, kan man så gøre sådan der? Kan man gøre det? Er det Men så burde man jo også kunne gøre det der, man burde også kunne gøre det der. Vi prøver bare, vi har alligevel fucket den op. Åh gud. Den bliver ved med at give mig det samme hint, det er faktisk rimelig trælst. Står der. He's part of the solution. Men det har vi gjort. Så det gav os ikke en skid. 1, 2, 3, 4. Der skal være 5 boxes. Det sagde de. De følger samme logik. Sådan der? I don't know, man. Hvad fuck? Den første var så let. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af det her? What? Okay, så hvis vi lige reset. Det var ikke sådan den var. Det var sådan, ikke? Oh, jeg
jeg misforstod det fuldstændig. Så okay, de her, de skal have 4. Og de her, de skal have 8, fordi der er så mange inden. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. Jamen nu har vi... Hvorfor er den rejected? De har alle sammen den plads, de har brug for. Hvad er problemet nu? Du kan ikke være anderledes. Og du kan... Eller, de to kan ikke være anderledes. Det er garanteret. Så hvad? Nu er 3 boxes. The box can be enclosed in no fewer than 5 boxes. Der skal være 5 boxes. He is part of the solution. Det er bare de her forbandede... Come on, man! Hvorfor er den rejected? Jeg forstår ikke! Jeg forstår ikke! Hvad er meningen? 1, 2, 3, 4, 5. Nu begynder jeg bare at trykke submit for hver evig eneste... This is creeping me out. I'll help you. Okay. Don't leave me hanging. Let's try to buy... To, fire, seks, otte, ti, tolv. En, to, tre, fire, fem, seks. En, to, tre, fire, fem, seks. Skulle jeg bruge alle spaces? Var det det, det var? How? Look at that! He did it! Yes. Now, will you answer my questions? Answer sure. My questions free. Fire him at me. Oh jeez, jeg håber virkelig, de har noget værd. Og sige, for jeg brugte kun 23 gummi på det fis. You two are employed at the factory. Would you say it's a safe place to work?
As safe as any other place, I guess. Yeah, except the new wing is haunted. No, it isn't. You better quit listening to those hippies. Why do you think the new wing is haunted? When the factory expanded, we built a new wing. A bunch of locals got angry. We had to clear out part of the forest to do it. Because spirits live in the forest. Okay. So supernatural shit. You mentioned something about spirits in the forest. Really? Depends on who you ask. You won't see me out in the woods after sundown. Well, me neither. But there ain't no spirits. Det giver mening. Men... Og DC, jeg er lidt aggravated over, at det tog så lang tid for mig at få den anden rigtig. Do you guys know what happened to the foreman? Yeah, the lobster bit him. Shut up, Daryl. Lobster? Skal vi så ned og snakke med ham der lobber, eller hvad delen han hed? What do you mean a lobster bit him? He means Mike Lobb. Mike and Isaac didn't get along all the time. Had a little bit of a fight. That's because Isaac thought he was smarter than all of us floor guys. Hell, he probably is. No, he ain't. Just because he's a college boy don't make him smart. True. Men no reason to kill him. Okay, hvad er der så med en repairman? Hvor har du egentlig alle de spørgsmål herfra? What do you know about the guy fixing the sign? Nå, ja, okay. Randall Scruffman. Weird guy. He thinks the trees talk to him. Yeah, but he sure picked the right line of work. He's gonna be employed forever. Stuff always needs fixing. I think he looks extra hard for stuff to fix around here. Yeah, so he can be close to Glory. She's the waitress here. Sweeter than moose milk in the morning. Ah, så vi har en lille creeper stående udenfor. Det er fint nok. Men det, han er ikke den eneste, så sheriffen ser også ud til at være rimelig glad for hende. Thanks, gentlemen. Anytime. Jeg ved ikke, hvor meget Jenna er. Har du også et puzzle til mig? Hi there. I'm Agent Tethers with the FBI. Sir, you seem stressed. Do you know something about the factory you'd like to let me in on? I don't know anything. Sir, it's against the law to withhold information or lie to a federal agent. Yeah, I'm into some stuff. What? Så hvem er du? Han ser ikke ud til, om han rigtig gerne vil snakke med os. Steve. Sir, I'm here about the fact. Steve! If you've got nothing to do with it, then however you spend your time doesn't concern me. Oh nej. Oh jeez, oh god. Well, jeg holder mig stadig til, at vi klarer 3 puzzles per episode. Så højst sandsynligt, så kommer vi ikke ud af den her diner. Medmindre jeg virkelig bare giver op på den her. Og baseret på difficulty i dineren, så tror jeg, at den bliver svær. Hvad ved du om factoryen? I don't co-mingle with the factory folk. You haven't heard about anything suspicious going on, have you? Nothing more than usual. Han virker lidt som en meget paranoid fyr. Stuff! Har du noget stuff? What stuff are you into? BDSM? Airlift wooden gnomes out of Scoggins. What? With birds. To where? Why? How? Black market trinket rings. Big money. Couldn't you just use the mail? Transport to transport freight. Tonight shipment just departed, but Steve forgot the note. The quantity. Can you determine the number of gnomes? Then... Han sælger til det sorte marked. Og vi har tænkt os at hjælpe ham. Skide godt. Bedste FBI agenter nogensinde. Each type of bird has a certain weight limit. Each bird shown is carry maximum amount it can. Birds may team up on heavy loads, each carrying what he can. Freight must be balanced evenly between a bird's two legs. Okay, så hver type fugl har en bestemt limit til, hvor meget de kan bære. Hver fugl bliver vist med, hvad de maksimum kan bære.
fuglene kan team op, hvis det er noget rigtig tungt. Fright must be balanced evenly between the birds. Jeg tror den sidste hernede kommer til at blive svær, for det er noget med at balance det jævnt. Så det bliver spændende. Okay, jeg forstår ikke, hvad er det, jeg skal her? What? Fright must be... Okay, så jeg skal finde ud af, hvor mange gnomer der er. Så du kan max have 2. Og du kan max have 3. Så 3, 2, 2. Det er sikkert. 2, 2. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 9. Right? De bærer 3 af gangen. Du kan... det skal... Du kan max bære 2 af gangen. Og I kan team op om at bære en meget tung en. Hvilket I har gjort. Så jeg går ud fra, at der kun er 2 i den her, men der stod jo noget om... Fright must be balanced evenly between a bird's 2 legs. Så hvis det er korrekt, så skal der være 3 i den her og 3 i den her. Hvis der skal være 3 i den her. Ellers skal der kun være 2 i den her. For hvis det er den anden logik, så er det 3, 6, 9, 12, 15... 17. Vi prøver med 15 til at starte med, fordi I kan kun bære 2. Men I teamer op om at bære den der. Okay. Vi får se. Oh god, det her det er en skod episode. Has a certain weight limit. Jamen, jeg kan se, der er 3 på den der. Det kan jeg se. Du har 2. Det vil sige, du kan ikke... Evenly. Vil det sige, at du har 1 her? For du kan max bære 2. Så du har... Vi kan prøve noget andet her. Så 3, 6, 3, 6, 8, 11, 13. Fordi så bærer den kun 1. Men det der med at bære evenly. Det der fucker med mig. Det fucker med mig. Hvad er det evenly? Her er der er 2 i alt, og der er lige meget på hver snor. Men du hjælper jo så med at bære. Så bærer den egentlig kun for vægten af 1. Så 1, 2, 5, 7, 10, 13. Okay. Det giver mere mening. Hvorfor er den nu rejected? That's not it. Remember each to have a certain weight limit. Ja, det ved jeg da godt. At de har hver deres weight limit. Det er jo derfor, jeg troede, det var sådan. De store quackers... Har de så en større weight limit? Hmm.
det må de jo have så. Og hvis de joiner op om at bære en her. Nej, det giver ikke mening. Det er de blå her. Det er vigtigt at nå rundt med. Men I kan ikke bære mere end to. Man får bære en tungere last. Jeg tror jeg bliver nødt til at bruge det her. Jeg vil løbe tør for hens. Det vidste jeg jo godt, at de kun kunne bære to. Okay, så de kan bære fire. I kan bære fire. Nå, okay, fuck. Tænkte jeg ikke over, så det vil sige, her er der fire. Og her er der fire. Fire. 8. Ej, lad os lige prøve her. Så i den her er der fire. Du har tre her, det vil sige, du lægger en herned. Så er du ude af billedet. En. Fire. Ja, 8. Tolv, 13, 14, 15. Har jeg ikke skrevet 15 for? Nu skal jeg skrive 15 for. Der var så 3, 6, 9. Jeg føler, jeg har skrevet 15 før. 4, 8, 11, 12, 13, 14, 15. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, otte, en, to, tretten, 14. Så er det kun 14 i. Så det er 4, det der. 8. Plus 3. Det er 11, 12, 13, 14. Den skal være rigtig den her gang. Oh my god. Another puzzle solved. Okay, der var ikke meget dialog bagefter. Han har endnu et puzzle med birds. Ved du hvad, vi tager den her og så stopper vi. I once saw a black-bellied whistling duck open a car door and steal a cream cheese danish. Wow. Danish. Wienerbrød. Caramelic normal internship. Here comes the avian mail carrier. Drawing lines attach fried bird legs, keeping in mind these rules. Okay, så nu... What? Okay, så du kan... Du kan bære to gnomes per leg. En ule kan halvanden, og en blå kan en. Og linjer kan ikke krydse. Okay. Altså det samme.
ting som før. Så 2, 1,5 og 1. Så vi ved, der kunne kun være 3 mellem jer 2. Jeg tror lige, jeg sletter den igen. Okay. En ule kan bære 1,5. Og du kan bære 1. Der er 5 i dem her. Så hvordan gør man det? Åh, kan du stoppe? Nå, okay. Så nu kan du bære 4. Den skal i hvert fald derop, for de må ikke krydse, så jeg kan ikke trække den over. Så ved vi det. Så vi sætter 2 herfra. 3, 4, 5. Sådan der! Vi kan lige prøve at se. 3, 5. Der er 5 her i. 2. 1, 2, 3, 4, 5, 2. Ja, okay. Det var en del lettere end den sidste. Det kunne ske også være, fordi jeg forstod reglerne den her gang. Ja. Okay. Det var fint, at vi lige tog den fjerde her. Den var ikke så svær. Well, that wasn't so hard. Nej, det har du ret i. Okay. Så skal vi tjekke, om han har en til, og så kalde det en episode. How are you doing, Steve? Du har ikke en til. See you, Steve. Hvad med jer? Nej. I har heller ikke flere biler. Anytime. Okay. Yes, men det gør det så for den her episode. Hvis du kunne lide episoden, efterlad en like, subscribe. Efterlad en kommentar. Mit navn er Snarlsen her, og det her det var Nielsen Tethers Puzzle Agent. Vi ses i den næste episode. Hej.